Okay, hello Minecraft. Det her det er så vores by Middletown. Og det er så mig og mine venner, der har lavet den. De der kæmper om at få den der vandknold der. Og ham der er ikke med, og ham der, han er også bare god at have med. Jeg slukker lige for mit Skype, sådan at jeg ikke lægger lige nær så meget. Kom, så går vi ind i shoppen, mig og min ven. Ham der. Nu vil vi demonstrere, hvordan den virker. Okay, jeg skal lige ind i shoppen. Han putter nogle ting deri. Så tager jeg dem. Så kan jeg for eksempel finde noget heri, eller ude i mit lager. Så jeg kan finde nogle ting, som jeg kan give til ham. Nu tager jeg bare lige noget, jeg kan bruge. Sådan der. Så tager han det, og så har vi byttet. Så går vi ud i hotellet. Og derovre har vi så nogle værelser inde. Vi har 6 i alt. Hot me is a hotel. Det står for hot. Der står hot der, og så me der. Det betyder hot, varme mig. Og det er et hotel, og I skal give 1 diamond for at bo her i 1 uge. Og I skal give diamond derovre i shoppen. Og så har vi så en bar herinde. Det er så ham der er bartender lige nu. Ja, han giver millioner. Så går vi ovenpå her. Så kan I se, at vi har et kæmpe vindue. Og herude, der kan I se vores farm. I så godt ham der inde i, inde i vores shop. Ham der gav mig millionerne. Det er hans farm det her. Og så herinde har vi tomt værelse, hvor der ingen bor. Og herinde har vi også tomt værelse, hvor der ingen bor. Indtil videre. Og herinde har vi en, der bor. Det er så en, der laver potions. Og han er faktisk ret god til det. Og så har han så nogen, så kigger han bare på dem der. Så skyder dem ting ud, og så har han en natlampe. Ja. Det var det, jeg vil vise på den her etage. Fucking lækker. Vent lige lidt. Sådan der. Herinde har vi også et ledigt rum. Vi har 4 ledige rum i alt. Og herinde har vi også et ledigt rum. Og så herinde bor ham her. Han er en pæn god fyr. Og han er fucking nice. Så går vi lige igen. Han skal lige lukke døren efter sig. Så den skal gå hele vejen. Det var på grund af her i dag her i natur- og tekniktimen. Så var det at min ven, ham der lavede brød, potions og sådan noget. Han, han faldt i søvn i timen, fordi han kørte sig så fucking meget. Så vi tænkte, og vores lærer, han talte om dæmninger og alt muligt. Så i naturteknik, imens han der sov, så vi byggede en skitse af en dæmning for ære hans minde, om han sov i timen. Så, og vi vil også godt vise det i selve næste time. Se, nu tændte ham der den lige for dæmningen. Se, hvor smart det er. Så kan man se, at det kommer ud her. Så kører det hele vejen ned. Jeg følger lige med det ned. Sådan her vej. Nu går han lige i vandet. Det lille fjol. Så her, der har vi så lavet et lille vandfald, når de kommer. Jeg skal lige komme hjem. Så her. Så falder det ned her. Et vandfald. Her før i dag, der fangede vi faktisk en creeper her. På grund af vandet kom herfra. Og så kom vandet også derfra. Så creeperen kunne ikke komme nogen vej, fordi hvis den gik den her vej, så blev den skubbet den her vej, og hvis den gik den vej, så blev den skubbet den der vej. Og der ringer mine venner lige til mig. De er hammer irriterende. Så nu tror jeg ikke vi har mere at vise. Og så siger vi hej hej. Og han er lige slukket for den igen. Og nu har tændt han. Nå, men så siger vi hej.